Hej alle sammen. Det her det bliver altså min 1. december. Som er selvfølgelig lagt ud den 2. december. Og ja, det er også sådan meget irriteret over, fordi at jeg filmede den 3 gange i går, tror jeg. Og så prøver jeg at opdage den omkring udgang eller sådan noget. Og jeg kunne slet ikke fra telefonen af. Men så jeg prøvede at computer med den. Og ja, fra den 20. til den 24. Der bliver sådan lidt mere, nok lidt mere juleagtigt, hvor der er for eksempel en DIY på sådan noget sne-agtigt en kop, eller sådan et eller andet, altså sådan, ligesom sådan en pose sne med en kop, ikke rigtig sne, vel? Men det tror jeg sådan, det bliver sådan lidt mere juleagtigt derfra. Men den 1. december her i dag, eller i går, der skulle jeg sådan lave en makeup-look, og det ville jeg så gøre. Og det var sådan helt almindelig jule-makeup look, som jeg sagtens skulle bruge til juleaften. Det jeg starter med at bruge, det er den her foundation, som der er fra, det er ikke noget udtale det, men det der Ygers land, eller hvad det hedder. Ja, så er det sådan med, jeg har fundet min mor, og jeg ser priserne, hvis jeg ved det. Og ja, jeg putter bare det der op. Hvis I ved, så det der mærke her, som den her fra, det er sådan internet. Den kan bestille op internettet, og det er virkelig godt det hele. Så jeg bare på fingrene over det mine øjne. Jeg prøver så bare hænderne til sådan ud. Og undskyld, jeg fnyser om mit hår. Så tager jeg så sådan blush fra det samme mærke. Og den er virkelig god. Jeg tager bare den er sådan lyserød, den er virkelig pæn. Og jeg tager bare sådan en børste fra M-Cosmetics. Nej, det kan jeg altså ikke sige lige. Men ja, det tager jeg på. Og den er, jeg vil ikke sætte så godt plads på min børste. På nogle af mine børster. Sådan der.
Så tager jeg den her Goss Eye Gloss. Det er bare sådan, hvad er det? Ikke udrettet, det er sådan. Er det ikke sådan en, som maler ønskning sådan? Okay, jeg bare ikke huske noget som helst af det. Den her der er sådan lidt skærm, men ikke ligesom sådan. Den godt ud, hvad det hedder. Ja, det putter jeg bare på mine øjne. Og jeg gør det sådan her. Mega svært. Men jeg kan ikke ellers. Man kan ikke så godt se det. Og så kan man også tage mascara på. Men det gør jeg ikke, fordi jeg godt sagtens kommer til det her i skole. Og jeg godt sådan noget i skolen lige nu. Men ja, jeg får til det her med at min mor. Ja, det har jeg sådan, jeg har ikke så meget. Og så den sidste ting jeg tager, så sådan her Strawberry Sorbet. Jeg kan ikke sige det. Og ja, den har man givet mig til 80 kroner. Og den er virkelig god. Det er for min 1. december. 1. december. Og den kommer ud 2. december. Hvilket jeg håber ikke kan hjemme, jeg skal se den fra lyd. Men ja, det er i hvert fald. Det håber jeg i hvert fald, fordi jeg har fået et søgstykke lagt ud i går. Og det var virkelig til at jeg har prøvet sindssygt mange gange. 8 gange, tror jeg. Og jeg kan godt være prøvet flere gange, og det var skide irriterende, fordi jeg skulle bare sidde, så skulle jeg sidde og læse en hel masse, og det var samme hver gang, og det lagde jeg ikke rigtig mærke til. Ja, det var det på min 1. december. Og 2. december kommer selvfølgelig også ud i. Og 2. december kommer selvfølgelig også ud i dag. Fordi det er anden. Ja. Men det var det for min 1. december. Og så ses vi den 2. december. Hej hej.